Husk at lukke døren. Hej alle sammen. Velkommen til den her video. I dag skal vi handle om min første video på den her kanal. Og I har nok set, at jeg har andre kanaler. Men dem er jeg ikke inde på, fordi jeg får mega mange hate kommentarer. Og det er mega træls, men jeg har fået nogle venner og går på en ny skole nu. Så jeg er mega glad for det. Og den her kanal kommer nok til at handle om gymnastik-challenge, vennetag, kærestetag, dyretag, fordi jeg har mega mange dyr, 2 marsvin, to marsvin, hund og en fugl, og måske får vi også en tilfugl, fordi det har jeg virkelig meget ønsket mig, en fugl til en anden. Og den her har jeg fået på dyreskue, fordi vi var over på dyreskue, og det var mega hyggeligt. Jeg var sammen med min mor, far, hund og kæreste. Og jeg kommer nok til at sende nogle videoer ud af, der hvor vi var henne på dyreskue. Jeg kan ikke huske, hvor det var henne. Nej, det var nok ikke. Det var inde i København i hvert fald. Og jeg købte også den her, som jeg nok også kan høre. En spinner. Jeg har den desværre ikke. Ej, jeg ved ikke, om man kan se det. Men den kommer nok også til at handle om min musicalis. Jeg er mega glad for musicalis. Fordi hver gang jeg poster videoer, så får jeg mega mange likes, og det er jeg super glad for. Mange tak. Og jeg har mega mange fans derinde, og på de andre spil, jeg spiller, sociale medier. Og det er jeg virkelig mega glad for. Så tak. Og I kan lige så godt se min marsvin nu, når de er oppe. Undskyld ikke, jeg tog det op. Ja. Det her, det er toeren. Han tog, og jeg er mega glad for ham. Ham har jeg haft i mega lang tid. Jeg kan ikke helt huske hvornår. Han har også en bror, men han er død. Han døde af kræft, eller hvad man kalder det som. Ja. Så marsvin her. Og jeg er virkelig glad for ham med fokus. Når han slikker mig. Han kan også kysse med fokus. Det lærte jeg ham i hvert fald. Og man skal bare vaske sin mund bagefter. Så. Du har Harry Potter. Start ud. I kan nok høre, at jeg har 2. Den ene fik kødet på sig, fordi jeg tog ham ned. Og I kan nok også høre min hund nu. Det er Mini. Hun kan godt være lidt fræk for turen. Og jeg elsker ham også. Han kan ikke kysse endnu. Han bider meget. Han kan ikke stikke i hvert fald. Han må ikke bide. Ja. Vil du sige hej til kameraet, Mini? Mini Maxi. Se her. Nu er det der. Jeg er virkelig glad for dem. Jeg har en hund. Det der 2 marsvin. Og så har jeg en gammel fugl. Som jeg nok har hørt. Men jeg er virkelig... Jeg optager lige nu, så... Jeg er virkelig glad for dem. Og jeg er virkelig glad for mine andre dyr. Og jeg bliver snart moster. Så jeg må meget gerne skrive ned i kommentaren, om jeg skal lave en monster-tag, eller hvad det hedder, hvad folk plejer at kalde det. Men jeg har også set andre YouTubere gøre det her, dreje rundt. Det er lidt kedeligt, men det er til autisme, ADHD, ADD og alle dem, der kan lide at have sådan noget i hånden, når de kører langt, eller sidder og slapper af, sidder og ser film, sidder og spiller, sidder og snakker og alt muligt, som også er mig, jeg kan også lide. Se. Det vender nok lidt forkert. Men nu viser jeg bare der, hvor vi har været henne. Og jeg sender også de her videoer ud. Jeg har fundet besked. Ja, jeg ved intet hukommelse. Der var rede.
ting, der var alle mulige ting, og det var super dejligt, der var Tivoli derude, fordi her. Jeg ved ikke, om jeg har været her i Tivoli eller på Bonner, eller hvad det hedder. Men vi sidder helt inde, mig og min kæreste. Vi sidder derinde. Jeg sender den i hvert fald ud. Vi sidder lige derinde, helt inde også. Og den kører op, og så kører den ud, men ikke på hovedet desværre. Jeg kan godt lide ting, det under på hovedet. I kunne nok høre mig skrige. Så går vi ud her. Nu kan I se, hvor jeg er. Jeg går ned ad trappen. Og så er der den her virkelig nuttede kærestes kat. En kærestes kat. Den er virkelig cute, og I kan lige nå at se den. Det var hjemme hos ham, hvor vi var hjemme og spise og holde hans fødselsdag. Prøv at gøre det igen. Nu kommer det sjove. Jeg elsker ham virkelig meget. 2 sekunder. Og så var vi i Tivoli. Lav sådan en her. Er det godt et eller andet? Det her smæk. Det her ord. Det er lærer. Jeg skal virkelig lære den der håndtegn her. Det her betyder, at man er i noget helvede. Det her betyder svært. Men ja, de der videoer, I lige har set, dem lægger jeg måske ud på kanalen. Hvis I gerne vil have det, så like, giv det et stort kæmpe like. Og så husk at skrive i kommentaren, hvilke spil jeg skal spille. Jeg har Mustar, Roblox, Star Table, Minecraft, Agavio, Transformice og alle mulige spil. Men skriv gerne ned, hvis det er at se Leopard og se min hund, eller en hund. Men det er virkelig at se den. Det ligger mega. Han er lige gabt ham der til ånd. Men jeg håber, I vil like, subscribe, og der kommer lige et fraklip lige om lidt. Og vi ses snart igen. Ej, vi skal lige gøre det her. Vi ses. Hej. Det her er det toerne, jeg elsker ham. Og jeg elsker ham virkelig meget. Det her det er mine. Han er en snakker. Jeg elsker ham virkelig meget. Må jeg ikke bide vel? Nej. De snakker virkelig meget. Det er mega cute. Prøv at se. Sorry, hvis den er forkert. Og nu slutter jeg ellers bare egentlig af. Nu kan vi finde den. Jeg ved ikke, hvor min spænder er. Der. Og nu slutter vi ellers bare en af. Håber I like, subscribe og del min kanal. Og så ses vi ellers bare igen. Husk også at like, skriv noget i kommentaren, om jeg skal lave en spinner. Jeg kan få den til at flyve og alt muligt. Det er mega sjovt. Og så ses vi ellers bare igen. Farvel. Husk at have en virkelig god sommer. Og så laver jeg måske også nogle musikalske videoer. Så yes. Skriv noget i kommentaren. Skriv hvad I hedder og alt muligt. Ad mig på MSP. Kat til 161. Og så ses vi ellers bare igen. Hej hej.